Med Chill Factor Color Splash kan du lave din egen slush ice på mindre end et minut. Du vælger din egen smag. Du skal bare putte din yndlingsdrik ned i den frosne kop og klemme den godt. Og wow, så har du en super lækker slush ice. Chill Factor Color Splash. Så kold, så cool. Fås i butikkerne og online.